Det har været en utrolig mild vinter her i 2020, og allerede nu kan man finde forårstegn. Et af de helt gode, det er, at hassen den er begyndt at blomstre så småt, og her sidder hanraklerne, og jeg begynder nu at kigge efter, om der er hunblomster fremme. Jeg har ikke fundet nogen endnu, men de skal nok komme med bitte små støvfang, der kommer ud af knopperne her. Man behøver ikke at skrabe blade ret lang tid, før man kan se, at foråret er meget tæt på at komme. Her kommer de helt friske anemonespirer frem, som lige om lidt folder sig ud med blade og hvide blomster. Bare det bliver en anelse varmere. Mange fugle er i gang med de første yngleforberedelser. Og her i de store gamle træer, der kan man se spætterne kravle rundt på udkig efter en god trommegren. Og mange har også hørt, at de trommer allerede. Og det er altså ikke de eneste. Duerne sidder også og kurer nu og leder efter en mage. Og korsnæb er allerede i gang med at bygge redder og har måske flere steder unger i redderne. Et af de allerførste forårstegn, det er, at muldvarpen begynder at føle det forår, og den skal lave nye skud. Og her er der en helt masse nye skud fra muldvarpen. Og det herovre, det er helt frisk. Sikkert fra i nat. Man kan se her pølserne, hvor den har skubbet gangen op. Det er alt det, den havde i overskud af jord. Og hunmuldvarpen, den laver sådan nogle skud i store cirkler rundt. Og hanmuldvarpene, de skal så komme ind fra siden. Og det er nok en hanmuldvarp, der kommer derfra, går derhen, der, der. Og på vej ind og møde hunmuldvarpen. Om vinteren så kan man godt møde en busk herhjemme, som allerede er begyndt at sætte blade og knopper, og det er hylden her. Og mange af jer har sikkert en hylde derhjemme, der har allerede blade, der er foldet ud. Men her i Hareskoven, der sender sig sådan her ud lige nu. Men om ganske kort tid, når solen har bagt lidt mere, så er den her også foldet ud med fine nye blade. Og det aller første forårstegn på, at træer og buske, de begynder at reagere på foråret, det er altså hylden.